Ja, og jeg vil så gerne sige velkommen til VM i galop, springen, let, hvad det nu ellers er. Vi kan bare kalde det freestyle. Er I klar, så skal I bare se løje her, ikke? Kom så. Kom så. Ja, kom så. Og så rider vi. Kom så. Vi tager en lille runde. Ser det godt ud? Ja. Skal jeg se godt ud til kameraet her? Rolig med hænderne. Ja, hier. Hier. Det er vist fint.